Daniel Tøsen, 3 point i forårsåbneren mod Jammerbugt. Hvordan føles det? Jamen, det er rigtig dejligt. Det er de 3 point, der er allervigtigst. Så kan man diskutere lidt, om det skulle blive så spændende. Men det er de 3 point, der er allervigtigst. Hvordan oplevede du kampen derinde? Jeg synes, vi i første halvleg der mister vi lidt for mange bolde, inklusive mig selv. Og vi... Ikke som om vi undervurderer dem, men det... Vi får ikke helt sat os, som vi vil. Så synes jeg, det bliver bedre i anden halvleg. Det hjælper så også lidt, de får et røde kort, men... Et eller andet sted, så burde vi jo vinde større. Og så lykkedes det på frispark at få en af dem sned ind. Du havde et par forsøg i løbet af efteråret, hvor det ikke lykkedes. Hvordan var følelsen af, at det endelig kunne... Jamen, det er super dejligt. Det er rigtig dejligt at få scoret endelig. Det er jo ikke så mange, jeg har lavet. Men altså... Nu bliver den selvfølgelig rettet af, og heldigvis er det mit. Men altså, det er jo en kæmpe forløsning. Det er dejligt også, at når det bliver så snæver en sejr, at det så er med til at gøre, at vi vinder. Er der flere i vente? Det er der, det kan jeg love for. Og i forhold til top 6, lige et par ord på, hvad den her sejr betyder i forhold til at komme med i oprykningsspillet? Jamen, som jeg også sagde før, det er utrolig vigtigt for os. Så er det selvfølgelig de tekniske ting, som vi alle sammen vil gøre bedre i den her kamp i dag. Men de 3 point er så sindssygt vigtige også. Nu ligger vi jo nummer 6, og det er jo det, der er målet, at vi skal ind i top 6. Så det er super vigtigt.